Økonomien er presset, og det betyder i virkeligheden, at velfærden er truet, hvis ikke vi passer rigtig meget på. Derfor bliver det også helt afgørende, hvilke tal der ender med at stå i den her bog næste års finanslov, når Inatsisartut skal vedtage den senere i løbet af det her efterår. Velkommen til Rulapa, og vi beklager det lille tekniske problem her i begyndelsen. Denne mand er formentlig kommet på sin hidtil hårdeste politiske opgave, i hvert fald i den nuværende karriere. Han skal forklare sine kolleger i Inatsisartut, at der ikke er råd til at dele gaver ud, og at der samtidig rent faktisk er et underskud. Derudover skal han forklare, at det bliver dyrere at være grønlænder. Der kommer nemlig afgifter på en række varer. Og lad os straks gå i gang med forklaringerne. Velkommen til dig, Anda Uldum. Tak. Hvorfor er det, vi har behov for de her afgifter, som kommer til at ramme en række mennesker? Jeg vil sige mange tak for, at jeg sådan indledningsvis kan komme lidt ind på baggrunden for det forslag, vi har stillet. Vi har ikke regnet med, at vi skulle finde nye indtægter, fordi de forventede indtægter udblev fra, eller at vi har været nødt til at gøre os klar til et mulig problematik med hensyn til Pituffik, og så en udhuling af bloktilskud på knap de 50 millioner. Men udhulingen af bloktilskud, det har vi jo vidst i lang tid, at det skal. Det har vi ikke vidst i lang tid. Det har vi vidst, da vi begyndte at arbejde med finanslovsforslaget. Men når det så er sagt, så har vi et behov for at dække 100 millioner, og det er det, vi har gjort. Hvis vi ikke havde dækket det, så ville vi have ageret uansvarligt, og det er derfor, vi har fremlagt et forslag til en afgiftspakke, som vi senere hen skal forhandle med de politiske partier. Men de 100 millioner, der mangler, er det i virkeligheden ikke et tegn på, at økonomien har været tæt ved at løbe af sporet? Det vil jeg ikke sige. Økonomien er i bedring. Det beklager men ikke finansloven? Både og, men det beklager mig lidt, at når man kigger på de sidste par dage i medierne, hvordan billedet det er blevet tegnet. Man har virkelig malet fand på væggen, så det basker. Hvis jeg går lidt ind på de forskellige afgifter, eksempelvis kødafgifterne, så hvis vi siger, at hvis vi tager tallene fra 1. januar 2015, hvor der var registreret 55.984 borgere i det her land, der skulle hver enkelt borger fra spæd til gammel have en udgift på 267 kroner og 94 øre mere om året, hvis den her kødafgift den gik igennem. Så man har udstillet det lidt som om, at folk vil gå fra hjem, hvis den her afgiftspakke den blev vedtaget. Men vi er enige om, at det bliver dyrere at være grønlænder. Men når I nu har lavet de der afgifter, hvorfor laver I så ikke en finanslov, der har overskud? Vi kører jo i 2 år videre med underskud. Jamen, det er selvfølgelig en udfordring, vi prøver at imødekomme. Vi har nogle reformer. Også en af de ting, som man har glemt at informere borgerne om. Økonomisk Råd sidste år kritiserede Naalakkersuisut for ikke at have reformer i skinnerne eller have nogle reformer i gang overhovedet. Denne her gang, der har vi 2 reformer. De giver så ikke så meget, som vi havde håbet, det ville give. Men der er reformer i støbeskeen også. Vi vender tilbage til reformerne om et øjeblik, fordi vi skal også lige have et klip, fordi vi har talt med SIK, hvad de siger til den her afgiftspakke, og det klip, det kommer lige her. Den vil ramme meget skævt. Altså, vi ved umiddelbart godt, når olien stiger, så stiger alt. Trafikken, el, varebutikkerne, alt stiger, og det vil resultere i, at vores købekraft vil blive reduceret gevaldigt, og derfor synes vi ikke, at man skal regulere på oliepriserne pt. Ja, altså en kritik fra SIK, der mener, at de her afgifter rammer socialt skævt. Det er de svageste, der kommer til at blive ramt hårdest af det her. Hvad siger du til det, Anda Uldum? Jeg tror, man først og fremmest skal se på helheden, ikke kun se på, hvem der rammer og hvem der vinder på det. Vi har en udfordring her,
Og det er derfor, hvis vi ikke agerer på det her, så vil vi agere uansvarligt, og det er det, vi har ageret på. Men som sagt, vi har jo lige haft den grønlandske del. Jeg glæder mig rigtig enormt meget til at fortsætte de forhandlinger, jeg kommer til at have med de politiske partier. Fordi jeg kan godt høre, at der er nogle af dem, som har nogle idéer til, hvor man i stedet kunne hente de midler, der kommer til at Men kunne man ikke have lavet de her afgifter eller skattestigninger, eller hvad man nu gør, sådan at de rammer socialt lidt mere, sådan at det er de brede skuldre, der kommer til at bære byrden? Jamen, nu skal man heller ikke tro, at der er rigtig, rigtig mange rige i det her land, for det er der ikke. Jeg tror, man skal kigge på helheden. Vi skal som samfund alle sammen bidrage til det her, og den her har vi prøvet at gøre så mild som muligt. Men vi kan godt se, at der er uenighed om det ene og det andet, eller småting i den. Og det er det, vi kommer til at forhandle om. Og jeg glæder mig rigtig meget til forhandlingerne, fordi jeg har hørt, at der er nogle rigtig gode idéer fra partierne. Ja, og inden vi lige går videre, så har vi også talt med Økonomisk Råd om den her afgiftspakke, og hvor meget den egentlig hjælper. Og det klip, det kommer lige her. Ja, den hjælper selvfølgelig på den måde, den giver noget provenu, den giver nogle penge i kassen. Men hvis man spørger om, eller hvis der ligger de spørgsmål, hvad hjælper den i forhold til at løse de strukturelle problemer og understøtte en erhvervsudvikling, så er det klart som udgangspunkt, så er det ikke det, den gør. Der ligger selvfølgelig nogle elementer i de foreslåede afgiftsstigninger, som har nogle andre konsekvenser i forhold til sundhed og så videre. Men i forhold til at understøtte en erhvervsudvikling, der kan man ikke sige, at pakken som sådan hjælper til. Er den neutral i forhold til det, eller har den ligefrem negative konsekvenser i forhold til at stimulere en erhvervsudvikling? Man kan vel sige generelt, at jo større skatte- og afgiftstrykket er, alt andet lige, det kommer an på, hvad det finansierer, men her, hvor det egentlig mest skal lukke et hul, så er det lidt svært at argumentere for, at det positivt bidrager til det. Ja, Økonomisk Råd kaldte det også for brandslukning med den her afgiftspakke, og vi hører jo her ham sige, at en erhvervsudvikling fremmer det ikke lige frem, når man skruer på afgiftsskruen. Hvorfor tager I det ikke på besparelser i stedet for? Vi har indarbejdet besparelse i forslag til finansloven på omkring de 50 millioner, som vi vedtog her i foråret, da vi vedtog den finanslov, der er gældende for i år. Men jeg vil også sige, at hvis man ønsker at hjælpe de svageste i samfundet, så kræver det et langt, sejt træk. Fordi den bedste måde at hjælpe de svageste på, det er at sikre, at flere får en kompetencegivende eller erhvervskompetencegivende uddannelse, sådan så de efterfølgende kan komme i jobs, skabe jobs. Og så er der rigtig, rigtig mange, som har god nytte af at få en rigtig god uddannelse fra starten af. Der har vi også en udfordring, fordi vi ved jo godt, hvad vores udfordringer er med hensyn til, at vi får flere ældre i fremtiden, og der bliver færre til at løfte i samfundet. Så det er en udfordring, som ikke kun kan pindes ud i små bjælker. Det er det helt store billede, vi skal kigge på. Og jeg vil også sige, det er aldrig sjovt at skal være ude og skal fremlægge en afgiftspakke. Men hvis man ikke gør det, og man har en økonomisk udfordring, der siger de omkring 100 millioner, så agerer man uansvarligt. Og jeg vælger at agere ansvarligt på det her. Det var faktisk mit kodeord, fordi vi skal i gang med at kigge på det lidt større billeder, fordi som du selv var inde på, så er man gået i gang med reformerne, der har været påpeget behovet for reformer i adskillige år fra Økonomisk Råd. Nu er der så 2 reformer i støbeskeen her til efterårssamling. Det er en reform på alderspensionen, og det er en reform på førtidspensionen. Og først og fremmest lige, hvis du meget kort kan forklare det, Ander Uldum, de her 2 reformer, hvad er det egentlig, de går ud på? Hvad er formålet med dem? Jamen, vi har i dag en meget stor skare på vores førtidspensionsområde, som rent faktisk i mere eller mindre grad kunne bidrage noget mere til samfundet ved at få sig et job. Det vil skabe først og fremmest en større indtægt til dem selv, og for det andet så vil det også lempe udgifterne til det sociale område. Og måske det vigtigste af det hele, vi skal se mennesket som et menneske. Fordi når et menneske kan mærke, at det bidrager noget godt til et samfund, så får det et rigtig godt liv. Og det er blandt andet nogle af de ting, vi arbejder med. Og vi skal have et mere rummeligt arbejdsmarked. Med hensyn til pensionsreformen,
Det siger sig selv. Jeg var lige lidt inde på det før, med hensyn til, at der bliver flere og flere ældre, og der bliver færre og færre til at servicere, så at sige, de ældre i fremtiden. Så vi er nødt til at skrue på de ting, vi kan. Og der er mange ting. Jeg kan vise en forside, hvor som mit til at rende og kalde finansloven for ambitiøs, fordi der kun har en løsning på krisen, og det er reformer. Man bliver lidt forvirret over, hvad det egentlig er, folk vil have. Man skriger på reformer, når man lægger reformer på bordet, og har nogen i støbeskeen også, så er det også forkert. Men vi har også talt med Økonomisk Råd om, hvor meget de her reformer, der indtil videre ligger på bordet, egentlig batter. Lad os lige se det klip lige her. Reformerne indeholder rigtig mange ting, og det synes jeg er vigtigt at understrege. Men konkret i forhold til holdbarhedsproblemet, så bidrager det ikke med voldsomt meget. Det, der især bidrager med noget, det er, at man løfter pensionsalderen i et par trin, og så bliver det løftet med 2 år. Så der kan man sige, at i forhold til holdbarhedsproblemet er det ikke det store bidrag, og det gør selvfølgelig så, at der er andre områder, der må trække læsset, så at sige, og det er så også derfor, det er vigtigt at få det konkretiseret og på plads. Ja, altså når Torben Andersen taler om holdbarhedsproblemet, det han mener, det er jo netop det, du var lidt inde på, at gabet mellem indtægter og udgifter begynder at blive stort, hvis vi kommer et par år frem, hvis ikke vi gør noget. Og hvor han så siger, at de 2 reformer her, de hjælper kun en lille bitte smule på det her. Hvorfor har I ikke lavet nogle større reformer? Fordi reformer kræver tid at forberede, og der skal man også have et politisk flertal til, at man kan føre dem igennem. Og blandt andet derfor. Men jeg vil så sige, hvis man kigger på Økonomisk Råds rapport sidste år, der sagde den kritiserede den naalakkersuisut for ikke at have nogle reformer. Trods alt så kommer der lidt positive røster fra Økonomisk Råd, i og med at vi er gået i gang med dem. Vi har været i koalition i knap et år. Vi er allerede i gang med 2 reformer, og vi har flere i løbet af de kommende år, som vi skal have kørt igennem. Det er blandt andet skatte- og boligreform, det bliver en socialreform, det bliver en uddannelsesreform, så der kommer skred i det, fordi vi kan ikke reformere alt på én gang. Det vil være synd at rende rundt og tro det, fordi vi har simpelthen ikke kompetencer og ressourcer til, at vi kan reformere alt. Men jeg er grundlæggende meget, meget tilfreds med det arbejde, Økonomisk Råd har lavet. Eksempelvis så viser det også, at i løbet af 3 år, der har man haft en negativ økonomisk vækst i samfundet. I år har vi for første gang efter 3 år økonomisk vækst. Og næste år regner de også med, at der er økonomisk vækst. Så det er, hvordan man maler maleriet, det kommer an på, fordi jeg kan godt... Jeg bliver lige nødt til at afbryde dig, for lad os lige se, hvor meget de her reformer, jeg har vedtaget, egentlig virker. Der kommer en graf lige her, og der kan vi se den her udvikling, hvor indtægter og udgifterne, det er den sorte linje, og indtægterne, det er den grønne, går mere og mere fra hinanden. Og så er der 2 stiplede linjer. Den nederste viser din afgiftspakke, de 100 millioner, den giver. Og så kan vi se, at de reformer, der hidtil er vedtaget, det er en lille bitte smule. Og hvis vi ser, hvor stort problemet egentlig er, så er vi slet ikke begyndt endnu. Er det ikke rigtigt? Vi er så småt begyndt. Så småt er vist kodeordet her. Ja, småt er også godt, hvis man kan sige det på den måde. Men altså, i den reelle, virkelige verden, der ser det jo sådan her ud. Men hvis det stod til både Inatsisartut, hvilken eneste politiker du møder, så burde der have været omvendt, hvor vi havde en masse indtægter og nogle færre udgifter. Det er også det, vi arbejder hen imod. Det er derfor, vi lægger op til, at der for fremtiden også kommer nogle andre reformer, som måske batter noget mere end det der. Det der viser jo, at det kommer til at se sådan ud, hvis vi ikke agerer. Men den her... Men det viser også, hvor lidt vi tager hul på nu i forhold til de problemer, der står lige foran os. Lige præcis. Det er derfor, vi agerer ved, at vi også lægger andre reformer på bordet. Det handler heller ikke kun om reformer. Det er ikke kun reformerne, der skal redde os. Vi skal ind og have udviklet vores forskellige erhverv. Vi har et fiskeri, som vi er meget, meget afhængige af. Det er landets vigtigste erhverv, som fylder rigtig, rigtig meget. Vi er afhængige af vores fiskeri. Vi bliver nødt til at finde nogle andre erhverv. Det kan være inden for turisme, det kan være inden for råstoffer, hvor vi skaber nogle jobs, sådan så vi kan dele eller lave lavkagen større og fordele de forskellige erhverv noget mere,
sådan så vi kan komme ud af det der dødens skab, som vi er inde i. Men man kan ikke sige, at vi er på vej ind i den, for vi er i dødens skab. Lad os lige holde lidt fast i reformerne, fordi vi har også talt med GE, Grønlands Erhverv, tidligere Grønlands Arbejdsgiverforening, om det her, og de er faktisk ret skuffet over det, I har vedtaget. Her kommer man og siger, nu vil vi vise vilje til reform, nu gør vi noget, som vi alle sammen er enige om er klogt og fornuftigt, og så gør man det med den anden hånd, at man uddeler nye, store offentlige bevillinger, og det har vi ikke råd til. Det er efter vores mening en helt forkert måde at lave reformer på. Man er nødt til at tage konsekvensen og søge og spare på de offentlige udgifter der, hvor det er muligt. Og her går man fuldstændig i den anden grøft. Man øger de offentlige udgifter. Så høj karakter til selve ideen med begge reformer, men et rigtigt 0-0 til, at man så samtidig slipper nye udgifter løs uden at tænke sig om. Det mener vi ikke hænger sammen. Nu er der dem, der vil sige, at førtidspensionister og pensionister har det hårdt i landet. Er det ikke rimeligt at sige, at de skal lige have lidt mere? Jamen, der er der ingen tvivl om. Vi vil jo hjertens gerne have, at alle har det endnu bedre. Men sagen er, at vi simpelthen ikke kan finansiere vores offentlige udgifter. Vi bliver nødt til at forholde os til det. Og der er ikke nogen vej udenom. Vi har ikke råd til at øge vores offentlige udgifter. Ja, man kan vel fatte det sammen til godt forsøgt, men 0-0 for udførelsen. Det er jo ikke nogen god karakter fra GE Andolum. Nej, men jeg har bemærket, at der har været kritiske røster. Det er også fair nok, men jeg er heller ikke en stor tilhænger af afgifter eller røde tal på bundlinjen. Men inden man sådan kritiserer forslaget, så synes jeg, at man også kan være lidt mere proaktiv og så pege på, hvad er det så for nogle nye indtægter, man kan pege på. Men hvorfor øger I pensionsudbetalingerne samtidig med den her reform? Hvorfor tager I ikke chancen her, når I går i gang med reformen og siger, nu tager vi en reform, der fylder lidt mere end det, der vi så oppe i toppen der? Jamen, det er meget lettere end gjort. Altså, vi har valgt, at folk, der har bidraget til samfundet i rigtig mange år, at de ikke skal gå ned i velfærd eller i deres levevilkår. Men når det så er sagt, så vil jeg også sige, når vi nu taler afgifterne også, så har vi jo lige fået en ny rådgivning i dag, som viser, at der er håb forud, og hvorfor vi nok kommer til i forhandlingerne at tale om der er nogle af afgifterne, som kan reduceres eller fjernes. Det er helt op til forhandlingerne. Men jeg har bemærket de kritiske røster, men det er lidt svært at forholde sig til dem, når der ikke kommer noget konstruktivt ud af det, når det bare bliver pegen fingre. Men hvorfor tog I ikke mere på den her pensionsreform? Vi har valgt det, der kunne dannes flertal for. Altså, det er jo ikke sådan, at vi... Skal jeg forstå dig sådan, at du godt, vi har haft en pensionsreform, der var lidt mere ambitiøs end det her? Det er underordnet, hvad jeg personligt ville have haft. Jeg er naalakkersuisoq for hele landet, og jeg agerer efter de forhandlinger, vi har med de forskellige partier. Og om det bliver større eller mindre, det er helt op til Inatsisartut. Jeg kan ikke skabe et flertal som enig mand, og jeg har heller ikke stemmeret i Inatsisartut. Nej, men så er det jo godt, vi får kollegerne fra Inatsisartut her inde i studiet her lige om et øjeblik. Men vi skal lige have en lille breaker på først. Lige om et øjeblik, så skal partierne få lov til at komme til ord. Men først skal vi lige se et indslag, der viser, hvordan borgerne egentlig reagerede, da de hørte om den her planlagte afgiftspakke. Det kommer her. Koorit uuma immerniarnerata akisunarularnissaa naalakkersuinikkutiunninneqarpoq ilaatiut neqit avataaneersut tamarmik akitsuutaat 100% timik qaffaniarneqarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Kukkukor 1 kilo sinnilaarlugu uqimaassusilik massakuts 45 kronerartoq akitsuutit nudaat atutilissapata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq 48 kroner 50 ørenik akiqalissalluni neqillu akisunarularnissaat pisisartut akerleraat suna tamarna akittoravittuinnarpoq taavalu inuuniarneq ilungersunareertimisoq aama toqarleeqqissappissoornalami inuiaqattimiinut qimaattoruussuussu kamatsiini
nersussuit kiilumut akitsuutaatsi koroni miqqaffanniarneqarput. Og det er premium. Ilinniartullu neqit akiisaqqaffanniarneqarneri ernumassutigaat ernimanarpu alingaasartiitinga taam amerlaartingisi annam tamaannuummi sun tamam akeqartillinga isimaqarpunga naapertiitingitseq алларпатсоортин имма аама уяртуисеқарсинаангалуарпоқ сиум эққарсаатингсуутсугу сунатамарми оқимаареерпоқ сулеқааватсугу илаартоққинниарутсугунаассиунissami инуусутиссаарпут аллали 1003,50 исумаллуарнерувоқ макку қаллунаамерни акиэққаффаккалуарпата аёрингилакка писсутигалууккалааламерни аки аппарпатутаакку питсааниқутиппакка калаалиуллута писариақартитуаннератсигу лааперфорнавиангилас иапперлуттоқарсинаангилаккалааллунунаани мамакуйуннут акитсуутит аама 100% миққаффанеқарниссаат наалаккерсуисуни тиуннерсуутигинеқарпоқ соорлу унасуккулаақ 32,95 коронимит ордатсрааккорма 95 коронимут қаффаттуссангуссаа такку аюмил аёрингилакка тааккуппеққиннартуунгиммат меққингитсуниссаа пинерорсни аёрингилиппаа туссаппатини тупанут соорлу снуусинут аама акитсуутит қаффанниарнеқарпут Oliver Twist snusit for coronaqarsimaгаluartut 150 coroneqalernissaat siunniunneqarluni aingit uanammin initairingilaataan tamakkunu qaffaaniaran tupat imingassa arlaat qaffaakut torsinnaap mamakuyuttunullu akitsuusiiniarneq uterfigeqqeriarutigu Jeg synes allerede, det er dyrt i forvejen. Sunatamarmi akisoreqaaq qaffaqqissappatalu ingasappallaalissaaq Ja, og så velkommen til repræsentanter for partierne også. Vi starter lige lidt med afgiftspakken igen, og lad os tage en hurtig runde. Og lad os starte med storebror i koalitionen, Jens Erik Kirkegaard. Hvad mener I Siumut om den her afgiftspakke? I Siumut, der har vi meldt klart ud, hvad vi mener om det her afgiftspakke. Vores udgangspunkt er, at i Siumut, der støtter vi ikke, at vi skal gå så direkte til borgernes lommer, når vi skal finde nye penge til landskassen og landskassens forpligtelser. Men vi ved også, at naalakkersuisut har en forpligtelse til at komme med et udspil, og det her det er et udspil, det er kommet med. Lad os se, hvad forhandlingerne ender med, men som udgangspunkt, det at hente penge fra borgernes lommer, så direkte, som nogle af de her afgifter går ud på, det må være aller sidste udvej. Lad os finde nogle andre måder at finde penge på, men også aller vigtigst må være at fokusere på økonomisk vækst. Hvordan skaber vi bedre rammer for økonomisk vækst og nye arbejdspladser og nye indtægter? At det, jeg hørte dig sige, det er, at hvis det står til jer, så er det 0 kroner i afgiftsforholdelser. Nu må vi se, hvad det ender ud med, men der er nogle af afgifterne, vi er stærkt imod, men nogle af dem kan vi måske tale om. Godt, lad os tage det store oppositionsparti, IA, Sara Olsvig. Hvad siger I til den her afgiftspakke? Hvor glad er I for den? Først vil jeg jo sige, at jeg synes, det har været en lidt ærgerlig start på debatten om afgiftspakken. Vi har set faktisk alle koalitionspartier være ude og være meget imod det forslag, som er kommet fra deres egne naalakkersuisut. Og det gør jo, at det er lidt svært at sige, om naalakkersuisut kan regne med sit bagland. Og i den sammenhæng synes jeg, det er vigtigt at sige fra vores side, fra Inuit Ataqatigiit, at vi er klar til forhandlinger. Vi er ikke glade for afgifterne generelt, men vi synes, at der er noget, som kan hentes ved de her afgifter, hvis ellers de skrues sammen på en måde, så de netop ikke rammer de svageste i samfundet. Så vi vil gerne være med til at debattere, hvordan det kan skrues sammen, men jeg håber, at koalitionspartierne, altså naalakkersuisuts bagland, på en eller anden måde kan måske være lidt mere åbne over for at have en mere konstruktiv debat om, hvordan vi skruer det her sammen. Og jeg kan da høre allerede i den grønlandske del i aften, at der er nogen, der vender sig lidt i forhold til, hvad der er blevet meldt ud de seneste dage. Lad os høre baglandet, Sten Lynge af Atasut. Hvad siger I til afgiftspakken? Jamen, det her billede, vi har malet i dag, det er noget, vi har frygtet allerede tilbage i 2012, hvor man nedsatte skatten med 1% gældende fra 13. Og det er det, vi har været imod siden, og det fastholder vi. Fordi den økonomiske udvikling, vi er i,
gør, at vi ikke kan sætte skatten ned. Vi vil gerne sætte den op med 1%, fordi derved vil vi ramme de svageste grupper mindst, og på en meget, med en lille effekt på 100 kroner om året for indkomstgrupper, indkomster på 120.000. Altså, vi er ked af det, men det var det, vi sagde tilbage i 2012, og derfor skal vi også fastholde den, fordi det økonomiske udsigt kortsigtet gør, at vi bliver nødt til at have nogle offentlige indtægter, der er højere end det, vi har i dag. Men fremadrettet, så skal vi skabe arbejdspladser ved at skabe nye jobs, nye områder. Det er råstoffer. Det er det, vi skal satse på, og turismen, ikke mindst. Og så til Naalakkersuisuts partikollega, Randi Vestergaard Evertsen. Hvad siger I gruppen til den her afgiftspakke? Jamen det har vi jo meldt klart ud. Vi er selvfølgelig imod alle former for afgifter, og det har vi altid været. Men selvfølgelig så råber alle på, at der skal ske noget nu, og selvfølgelig så bliver vi alle sammen nødt til at tage ansvar for det her. Vi har ikke engang været til forhandlinger endnu, og det glæder vi os også til, sådan, så vi ordentligt kan få et billede af, hvad det er, der skal komme til at ske. Når det så også er sagt, så vil jeg også gerne love fra demokraterne, at vi går ind og så kigger på de ting, der kan effektiviseres ind i administrationen, også sådan, så vi kan få de reelle besparelser, der skal være. Godt. Det lyder som om, du har lidt en opgave foran dig, også med dit eget bagland. Men lad os lige tage en lille hurtig afstemning blandt parlamentsmedlemmerne her til stede. Olieafgiften. Hvem er imod den? I er ikke længere imod olieafgiften? Jeg har ikke... olieafgiften, den er jeg ikke sådan så imod. Hvis vi kigger på den reelle pris, der kommer ud af den, som Andreas også har forklaret os, der går han jo ind og så siger, at den kommer jo ikke til at stige. Derimod, der kommer der til at ske nogle prisændringer ind, eller bagvedliggende, og hvis den ikke kommer til at stige sådan, til forbrugerne, så er vi ikke som så imod den, hvis den kan gå ind og så bespare på nogle områder. Så den klare udmelding fra sidste uge, den er ikke helt så klar mere. Men Anna Ullum, du havde markeret. Jamen, det var lige med hensyn til, at du sagde, om jeg havde en udfordring. Jeg synes ikke, jeg har en udfordring. Jeg synes, vi har en udfordring alle sammen. Jeg glæder mig faktisk rigtig, rigtig meget til forhandlingerne, fordi jeg kan høre nogle partier, som er åbne over for det. Altså, det bliver sådan lidt udlagt som om, at alle partier er fastlåst på det, de har været ude og melde ud. Lad os lige vente, til vi har forhandlet. Fordi det har ikke foregået endnu. Fordi jeg kan også høre, at der er en masse gode ting, som partierne fremlægger til andre. Og så har vi også en rejerådgivning i dag, som er meget, meget positiv, som eventuelt kan gå ind og måske fjerne eller nedsætte nogle af de afgiftsforhøjelser, som vi har lagt op til. Så jeg glæder mig rigtig meget til vores fælles udfordring. Lad mig lige fortsætte lidt med hvem der får imod afgifterne. Der er jo så også den afgiftspakke, der har med kød og sukker osv. at gøre. Hvem er imod hele eller dele af den afgiftspakke? Jeg bliver nødt til at lige... Du får lov lige om et øjeblik. Fordi nu skal vi så se, Jens Erik Kirkegaard. Det er små 100 millioner, 95 millioner, du skal skaffe. Jeg har 95 kroner her. Nu skal du vise mig, hvor du vil skaffe de 95 millioner hen. Værsgo. Jamen, der er en række finanspolitiske værktøjer, man kan bruge i forhold til at skabe indtægter, også på lang sigt. Lad os blive konkret. Hvor vil du skaffe de første 10 millioner hen? Jamen, blandt andet det, som også Naalakkersuisut var inde på, rejekvoten for næste års rådgivning, den er rigtig positiv. Der vil man snilt skaffe... Hvor mange millioner? Det er svært at se på nærværende tidspunkt. Nu har vi lige hørt det her til aften i radioavisen, så det skal lige regnes på ting. Men i hvert fald adskillige millioner, det kan vi i hvert fald regne med i forhold til rejeafgiften. I forhold til den finanslov. Men du er allerede ude før, så du må jo have de her 95 millioner et eller andet sted i dine regnestykker, hvis du siger, at vi ikke skal have afgifter. Jamen, der er en række ting, som... Lad os få bare et eksempel. Et eksempel var rejekvoten, som vil skaffe... det er kun lige kommet nu. Det, der ligger før rejekvoten, hvad har du af eksempler der? Jamen, vi kan blandt andet kigge på
nogle anlægsinvesteringer, som kan gavne landet. Det kan vi se allerede med Nuuk Havn. Men det forbedrer jo ikke økonomien næste år, hvis vi bruger penge på anlæg. Det forbedrer økonomien på den måde, at der bliver skabt jobs, der bliver skabt skatteindtægter, der bliver skabt... Hvis det er en investering i fremtiden, det kan vi se med Nuuk Havn, det skaber økonomisk vækst i år, også næste år er den med til det, men på sigt sparer vi jobs, eller... men nu taler vi om næste års finanslov, Jens Kirkegaard. Der vil det være en udgift, hvis vi øger anlægsbudgettet. Så lad mig høre de første bare 10 millioner, du vil spare et eller andet sted i systemet. Ejerkvoten, den vil give i hvert fald som 30 millioner. Som først kommer i aften. Du må have haft noget på programmet allerede inden ejerkvoten kom. Jamen her taler vi også blandt andet om investeringer i anlæg, for eksempel lufthavne, som vil skabe økonomisk vækst, når det bliver anlagt, men også på sigt, som vil øge turismen. Så derfor der er en række ting, som vi er klar på fra Siumut til at tage med i forhandlingerne. Jeg tror, jeg tager de her 95 millioner igen, fordi jeg kan ikke rigtig se, at der er kommet nogen endnu. Der er ejerkvoten, som du ikke vil anerkende. Men Sten Lynge siger, at han ved, hvor han skal hente de 95 millioner hen. Og se det. Jeg vil gerne starte med at sige, at vi er imod olieafgiften, fordi den gode med, at den måske kommer ned i pris, ja, det gør den måske højst sandsynligt, men det er ikke noget, vi skal spille på. Nej, men det er så 60 millioner, du lige skal skaffe her. Ja, kan jeg du skaffede det ikke. Vi skal tænke langsigtet, i hvert fald de næste 5 år. Og vi skal give os hinanden 5 år, for at vi kan skabe nye arbejdspladser med. Indtil da, der har vi brug for stabile indtægter. Og det betyder, at vi skal have 1% skattestigning. Den rammer på den mest nænsomme måde i forhold til laveste indkomstgrupper. Så skal vi spare 20-30 millioner. Det skal vi finde et andet sted. Så det er allerede finansieret nu, men vi bliver nødt til at tænke 5 år fremadrettet. Vi kan ikke bare tænke til næste års dækning af et underskud. Det kan vi ikke. Vi bliver nødt til at tænke 5 år minimum, før vi kan sige, så har vi en strategi herovre. Godt. Det vil sige, du henter 30 millioner på besparelser? 70 millioner på skattestigning og 20-30 millioner på besparelser. Okay, yes, så er vi med. Men vi skal også lige have det store oppositionsparti med. Så Olsvig, hvor kan du se, at vi kan hente de 95 millioner hen? I forhold til brændstofafgiften, så er der også et miljøpolitisk hensyn der, som man tager hensyn til. Og vi vil kun være med til, at man sætter en brændstofafgift på, hvis Naalakkersuisuts lovning om, at den reelle pris for forbrugeren ikke stiger. I forhold til kødafgiften, der siger vi også, at det er også en af de afgifter, som rammer de svageste hårdest, fordi vores egne fødevareprodukter her fra Grønland, de er rigtig, rigtig dyre. Så det er de mennesker, der ikke har råd til vores egne produkter, som går ud og køber det billige kød, som er importeret, og som nu stiger i pris, hvis den går igennem. Så hvis den skal stige, så skal de penge bruges til at gøre vores egne fødevarer billigere. I forhold til de her 95 millioner, det er jo ikke det, der kommer til at redde vores økonomi. Nej, men vi har brug for dem nu. Der vil jeg sige, at Naalakkersuisut starter jo lidt omvendt. De starter med 2 små reformer, som giver næsten ingenting i kassen. Faktisk bliver det en udgift det første år. Og venter med at tage nogle af de større reformer, som vi virkelig burde gå i gang med det samme. Bolig, skat, sociale ydelser. Det er der, vi kan hente rigtig mange penge. Men når du nu sidder om en måneds tid eller 3 ugers tid over for Anda Uldum og forhandler, hvad vil du så foreslå, at han gør ved de der 95 millioner? Jeg sidder allerede og forhandler med Anda Uldum. Det har vi gjort siden før sommer, og vi har vores næste møde på mandag. Så vi er jo i gang med snakken, og det er også derfor, jeg siger, at det er jo rigtig ærgerligt, at der er nogle partier, der er ude og melde bastant ud, sådan så man blokerer for en reel forhandling, og også måske stikker blå i øjnene på befolkningen. Desværre er det jo bare sådan, at Naalakkersuisut har valgt den her omvendte fremgangsmåde, hvor man henter pengene fra dem, der har mindst. Og det er det, vi skal have snakket om, hvordan vi vender det. Men lad os få bare også fra jer et enkelt forslag på, hvor de her penge så skal komme fra. Vi er jo ikke imod, at man laver nogle afgifter, hvis man sikrer, at de ikke rammer dem, der har det sværest. Hvad kunne det være for en afgift? Jamen for eksempel, hvis deres lovning om, at brændstofafgiften ikke betyder, at prisen på brændstof den stiger, når man tilfører den afgift. Og hvis man sikrer, at kødafgiften så i den anden ende hjælper på, at vores egne fødevarer bliver billigere. Jo, hvis du bruger pengene fra afgiften på at gøre fødevarer billigere, så er indtægten jo væk. Jamen det er klart.
det er jo sådan, det fungerer, men det vil jo så også i den anden ende skabe nogle arbejdspladser lokalt til at producere nogle flere fødevarer. Sten Lyng ryster på hovedet. Ja, jeg synes, det er synd, at vi drømmer om den her besparelse på olie fremadrettet. Vi spiller faktisk lotto nu, hvis vi satser på den. Jeg synes, at det vil være synd at spille på den måde. Vi skal have fundet sikre penge, og hvis vi henter den besparelse, som befolkningen kunne have fået puttet i deres egen lomme fra olieafgiften, så vil det gøre, at de penge skal jo dækkes af forbrugerne i den sidste ende, fordi oliepriserne, hvis det ikke stiger, eller hvis det ikke falder, som man håber på, hvem betaler forbrugeren? Fordi fangeren, han skal ud og fange fangsten endnu, og den skal han bruge benzin på. Det bliver ikke billigere. Samtidig med at lægge afgifter på kød, vil ikke gøre, at folk vil købe lokalt, fordi det er alt for højt. Den 100 kroner eller 89 kroner, som en familie vil betale mere i kød, den kan du hente 1% skat. Godt, det har vi forstået, tror jeg. Men inden vi lige også hører fra demokraterne, så lad os lige få økonomisk råd på banen igen med, hvad der egentlig sker, hvis man ikke vedtager den her afgiftspakke. Hvis man tager udgangspunkt i det balancekrav over 4 år, så kan man jo ikke pille ret meget. Det er også derfor, den er der. Men det er klart, at man kan gøre andre ting, der kan skaffe finansiering, og det kan man jo diskutere, om man vil. Ikke? Men man kan sige, i den forstand er det en bunden opgave i forhold til at finde et provenu, så man opfylder det krav. Så man skal finde de her knap 100 millioner for at det hænger sammen, uanset hvordan man gør det. Man skal finde de her knap 100 millioner, får vi at vide her. Det har knebet lidt med at finde dem her, da vi forsøgte os, men det kan være, at du kan hjælpe os lidt med at finde de 100 millioner. Jamen, jeg tror, vi alle sammen gerne vil undgå afgifter, hvis vi kunne komme til det, men det er desværre ikke muligt lige pt., så vi bliver nødt til at starte et sted. Og det vil være totalt ustrategisk fra mig, hvis jeg skal stå her og fortælle dig om, hvor demokraterne vil hente deres besparelser, men som vi har meddelt, vi er i gang med at finde dem, og vi skal nok fremlægge dem, når det er. Men jeg kan sige så meget, at inde i administration, der har vi fundet nogle millioner, som vi mener. Hvor mange? Det vil jeg ikke stå og sige her. Vi skal til vores forhandlinger, de foregår op hos Andreas Uldum, og der foretrækker vi forhandler. Jamen, vi forhandler heller ikke her for åben skærm, men jeg synes da, at befolkningen har et krav på at vide, hvad det er, I spiller ud med. Hvor mange Jamen, penge? Vi har fundet forskellige penge derinde, som vi skal fremlægge for Andreas Uldum. Og hvis jeg står her og fortæller det, så er det jo ikke strategisk korrekt fra min side af. Så det kan befolkningen altså ikke få lov til at vide, hvor du vil trylle? De skal nok få dem at vide, når vi har været derinde. Sten Lyng. Ja, altså, jeg synes, man skal være åben op for, hvad det er for nogle tanker, man gør sig. Samtidig så skal de være lidt mere fremadrettet og fremsynet, bare i forhold til næste års økonomi. Fordi næste år, så vil vi også stå i samme situation og sige, jamen, vi mangler stadigvæk, fordi bloktilskuddet er blevet 50 millioner forringet. Samtidig med så udgifterne til sundhedsvæsenet steget med 30 millioner, hvilket er normalt. Hvad gør vi så? Så går vi ud og henter flere penge ved nye afgift. Det kan vi ikke. Fordi vi spiller, det skal vi ikke. Vi skal ikke spille lotto. Vi bliver nødt til at skynde os lidt videre. Vi skal lige, inden jeg lukker den her runde om afgifterne, lige have en hurtig en på. Vi hørte forslaget fra Desut om en 1% skatteforhøjelse. SIK er ude med det samme udspil. Lad os lige meget hurtigt få skatteforhøjelse. Er det et alternativ til afgifterne? Så bare begynde at arbejde på en skattereform, hvor vi sikrer, at det netop ikke er de svage, vi rammer. Det gør vi jo blandt andet også, hvis vi bare hæver skatten for alle. Hvis det skal gøres, så skal det i hvert fald følges med noget fradrag, som ændres, sådan så vi giver de svageste i samfundet en mulighed for også at kunne overleve. Så altså, forhandlingerne skal jo nok fortsætte, men jeg synes, det er lidt sjovt, at der kommer sådan et forslag fra partier, som sidder i en koalition, hvor der i koalitionsaftalen står, at der ikke skal være skattestigninger. Du får ikke lov til at svare, du har talt en hel del allerede. Demokraternes skattestigning, kunne det være et alternativ? Det mener vi ikke alternativt. Vi satser på reformerne, og de kommer over. Jens Kirkegaard, Siumut, skattestigning, kunne det være vejen ud? Det er svært at se på et tidspunkt, men vi åbner over for alle muligheder, som vi også har meldt ud. Det sidste, vi ønsker, det er at gå direkte til brugernes lommer.
Vi må finde pengene et andet sted. Et andet sted kan også være, at vi ved jo, der er en del uforarbejdet helfisk, der bliver fragtet ud af landet. Og der er afgift på noget af det, især på det havgående. Så derfor kan vi også finde afgifter fra det fisk, som kan gavne landskassen med adskillige millioner, har vores beregninger vist. Men igen, vi er under forhandlinger. Lad os se, hvad det ender ud med. Vi er fortrykningsfulde i forhold til at finde nogle penge, der kan gøre, at afgifterne, eller den samlede afgiftspakke, ikke bliver realitet, men noget af det bliver muligvis, men på noget af det, som gør mest ondt på forskellige brændstof. Vi bor jo et sted, hvor det er rigtig koldt. Godt. Så derfor er vi nødt til at finde nogle andre indtægter. Og dermed bliver nødt til at lukke den her runde, fordi vi har en hel del, vi skal nå endnu, og vi har ikke ret meget tid tilbage. Så ikke mere om afgifter den her omgang her. Vi skal over til reformer lige om et øjeblik. Og så lad os vende tilbage til spørgsmålet om reformer, som vi var inde på i begyndelsen af udsendelsen. Og en af de problemstillinger, vi var jo inde på, at de reformer, der er hidtil, de gavner en lille smule, men en af de udfordringer, vi står overfor, som Økonomisk Råd peger på, det er, at der er nogle familier, at når de tager et arbejde, eller den ene af dem tager et arbejde, så får de i realiteten ikke ret meget ud af det. Og vi har lavet en lille grafik her, som jeg håber, vi får op på skærmen. Det gør vi så. Det får vi desværre ikke, men altså det grundlæggende er, at en familie med mor og far, mor arbejder, far har desværre ikke noget arbejde, de har 3 børn. Hvis de skal have noget ud af, at far også går på arbejdsmarkedet, så skal de samlet set hente 21.000. Det er ganske pænt meget, og så får de stadigvæk kun det samme, som hvis de går hjem og ikke bestiller noget. Hvis man så siger, at de er på SIK mindsteløn og regner lidt rundt på det, så får de 1.800 efter skat, sådan cirka, ud af, at far også har et arbejde. Sten Lynge, hvad skal vi gøre ved det? Jeg er glad for, at I er begyndt at tage vores forslag til sig, nemlig at vi skal forhøje skatten og så forhøje personfradrag. Der vil man også hjælpe lavindkomstgrupperne bedst muligt, uden at det dannes forskellige artede personskatteprocenter i forhold til indtægter. Det er det, vi skal arbejde med. Jeg kunne sagtens forestille mig, at vi forhøjede skatten 1%, og det har jeg også bedt vores finansminister om at undersøge, samtidig med, at man forhøjede personfradrag med 5.000. Hvilken økonomi, der vil komme ud af det, har jeg bedt om. Vi har ikke fået svar endnu, men det er noget, vi undersøger fremadrettet. Så skal vi arbejde derhen af, hvis det kan hjælpe den laveste indkomstgruppe mest muligt. Så Olsvig. Nu er det jo ikke sådan, at Sten Lynge han fuldstændig har solgt sin idé til os. Det jeg siger, det er bare, lad os da lave en skattereform. Det er jo det, vi skal have gjort. Skattereform, boligreform og en reform af de sociale ydelser. Det er de reformer, som kommer til at give flere penge i kassen. De 2 reformer, vi ser nu, de kommer til at blive en udgift det første år, og det er ganske lidt, de giver i kassen i de næstkommende år også. Og vi har jo set grafen med de stiplede linjer, hvor det altså ikke er særlig meget, men på længere sigt heller får ind på de 2 pensionsreformer. Så jamen, lad os da snakke om, hvordan vi kan få indført noget progressivitet i vores skattesystem. Det er jo det, vi har sagt hele tiden, og som jeg så kan give tilbage til, at der synes at sige, jamen, det I snakker om, det er jo også en form for progressivitet. Så lad os sidde ned og se, hvordan vi kan mødes om, at vi netop sikrer, at dem, der har de laveste indkomster, også kan overleve, og at det kan betale sig for dem at have et arbejde, sådan så vi får løftet flere af dem, der har det hårdt i dag. Og så lykkes det at få vores lille grafik på, og vi er i gang med den. Den viser, at i sociale ydelser, når den ene ikke har noget arbejde, får familien her 9.000, mens de skal altså op og tjene hele 22.800 til sammen, hvis de skal have noget ud af, at far også går på arbejdsmarkedet. Hvis de er på en SIK-mindsteløn, vil de få ca. 26.000, altså hvis de begge to er det. Og det vil jo så sige, at det er kun lige godt 3.000 eller 1.800 efter skat, som de får ud af, at far går ud på arbejdsmarkedet. Og det kan man vel godt forstå, at det er ikke nødvendigvis så attraktivt. I hvert fald ikke, hvis man for eksempel skal flytte efter det, eller på anden vis skal påtage sig noget. Hvad vil I gøre ved det her regnestykke?
Jeg tror, vi alle sammen vi sagde under valgkampen, det kan ikke betale sig at arbejde, som det ser ud nu. Derfor der kommer der også forhåbentlig nogle skattereformer næste år. Der er mange, der har råbt på reformer de sidste par år. Der er ikke sket noget. Endelig kommer der gang i noget, så begynder man også at kritisere det. Lad os lige få de her 2 små, som man kalder dem, i gang, og så se, hvad det er, der sker. Selvfølgelig så kommer der mere. Skattereform kommer næste år. Det skal kunne betale sig at arbejde. Jeg tror ikke, der er mange grønlændere her af vores landsmænd, der tænker, jeg gider ikke gå på arbejde. De vil gerne arbejde, men hvis det ikke kan betale sig, hvis de får flere penge ved at gå hjemme, jamen så er det jo det gør. Det skal vendes om, sådan så man vågner og skal på arbejde, sådan så man får en gevinst for det. En af de ting, man jo også kunne gøre, det var at pille ved de 9.000 kroner. Man kunne sænke ydelserne, Jens Erik Kirkegaard. Er det en mulighed? Jeg synes, at udgangspunktet må være en reform, som skaber rammerne for, at man får lyst til at tage et arbejde. Det gør man også, hvis man sænker ydelserne. Og ikke spekulere i, hvis jeg tager et arbejde, så mister jeg så den ene og den anden overførselsøgelse. Men den anden vigtige ting, når vi snakker fremtid og reformer, det er, at vi må også fokusere på økonomisk vækst. Fordi vi ved jo, at den kraft, der bliver vist op til flere gange... Men hvis vi skal have økonomisk vækst, så er det vel absolut vigtigt, at vi får nogle flere ud på arbejdsmarkedet af dem, der nu går hjem, og vi i stedet for tilkalder folk. Så vi skal vel have gjort noget ved det her for at få vækst. Der er mange ting, der er vigtige, hvis vi skal have økonomisk vækst. Det er jo uddannelse, det er, at der bliver skabt nogle jobs, der bliver skabt nogle investeringer i nogle strategiske områder, for eksempel lufthavne, mineselskaber og andre steder. Så der er mange ting, der skal i spil, før vi kan få et økonomisk vækst. Så derfor er det et emne, man ikke kan kigge sådan isoleret på. Hvis vi gør sådan med den, sker det så det her med, vi er nødt til at kigge på helheden. Vi er nødt til at skabe økonomisk vækst. Anne Uldum, jeg synes ikke, jeg har hørt så meget konkret endnu, men hvor tryg er du ved, at du kan skaffe de flertal til de kommende nødvendige reformer, som vi har været inde på et gang, som skal lukke det helt store gab? Jeg kan høre nogle partier, der er åbne. Jeg er meget, meget tryg. Jeg er overhovedet ikke. Jeg ryster ikke i hænderne. Men når det så er sagt, så som jeg var inde på, dengang jeg stod alene herinde, så er det jo meget, meget vigtigt, at vi genererer folk til at tage sig en erhvervskompetencegivende uddannelse, sådan så de kan få noget mere i lommen. Men når det så er sagt, så skal vi også på den anden side erkende, at vi har nogle udfordringer, en række udfordringer. Der er mange af de her folk, som har så mange sociale problemer, at de overhovedet ikke kan tage et arbejde. Det er et problem, vi er nødt til at se i øjnene og gøre noget ved. Det er blandt andet derfor, at vi har så mange folk, som er i de der lavindkomster. Og måske har vi i mange år, jeg skal ikke kunne sige det, jeg skal heller ikke klandre nogen for det, vi har i mange år vendt den anden kendt til, desværre. Det er nu, vi skal tage et ansvar. Det er nu, vi skal sætte os sammen og prøve at pege på, hvor er det henad, vi fører det her land. Og når vi har gjort det, så vil vi skabe noget økonomisk vækst. Men frem for alt, man skal målrette den hjælp til de folk, der har brug for hjælp. Der findes mange folk i det her land, som kunne hjælpe sig selv, men som bliver hjulpet af det offentlige. Derfor så er jeg meget enig i, vi går i gang med skattereformen også. Det har vi også sagt hele tiden. Vi skal også ind og kigge på det sociale område. Vi skal ind og kigge på vores uddannelsesområde. Der er mange ting, vi kan tage fat i, som har stået stille i rigtig mange år. Og jeg ser en meget stor velvilje fra de forskellige partier. Så jeg er helt tryg, og jeg er kæmpe optimist, fordi vi har haft nogle gode samtaler med de forskellige partier. Jeg håber, du kan bevare optimismen, fordi vi skal lige høre også, hvad GE siger om det her behov for reformer, og de fremadrettede reformer, og hvad de i realiteten betyder, fordi hidtil har vi omtalt det meget pænt. Lad os lige se, hvad der kommer her. Det er jo helt håbløst, at der ikke er en motivation for at tage et arbejde, når det er der, og det ved vi jo. Vi har et strukturelt arbejdsløshedsproblem, det forhold, at vi faktisk mangler arbejdskraft i Grønland, samtidig med, at vi har arbejdsløse. Det er et fantastisk kostbart problem for hele Grønland, at vi ikke får løst det. Kan vi komme derud, hvor vi er nødt til at lave nogle reformer, som begynder at gøre ondt på nogle mennesker? Ja. Sådan er det nogle gange med reformer. Men heldigvis er det også sådan med reformer, at det er nogle gange en mere kortvarig smerte, end hvis man ikke gør noget. Og med kortvarig smerte mener jeg, at de her reformer, der skal bidrage til, det er en øget økonomisk vækst, så der bliver mere at dele af.
flere jobs til os alle sammen, og et øget skattegrundlag, så vi kan betale de regninger, som er forbundet med at have et velfærdssamfund. Så ondt på kort sigt, men det er sandelig også for, at vi får det endnu bedre på lang sigt. Ja, i aften har jeg endnu ikke hørt nogen komme med nogle forslag, der gør ondt på nogen. Er I parat til det, så Ravelsvig? Det kommer jo til at gøre ondt på nogen. Spørgsmålet er, hvem? Og det er her, at jeg sådan set er glad nok for, at naalakkersuisut er rolig og tryg. Fordi han skal jo lave sin finanslov, og hvis han ikke laver sin finanslov, så vælter naalakkersuisut jo. Det var det samme i foråret, da man jublede over, at det var de 3 koalitionspartier, som skrev under. Kan du komme det med et forslag, som I går ind for, som gør ondt på nogen? Problemet er, at de 462 millioner, man vil have ind fra de reformer, der er i det her forslag, i den her bog, de hentes fra de svageste. Det bekymrer mig, fordi når et land er ude i en økonomisk krise, som vi er, så er det den største opgave for os at sikre, at vi beskytter dem, der har det hårdest. For ellers så ender vi med at have det endnu værre. Jeg mangler stadigvæk de konkrete forslag fra Det er derfor, vi siger, for eksempel boligreform, hvor vi har fra Skatte- og Velfærdskommissionen, der kan vi hente noget i retning af 300 millioner, hvis vi retter op på den måde, vi støtter forskellige folk, som har råd i forvejen til at bygge boliger osv. Hvis vi sikrer os, at vi i dag går vi ned i Lystbådehavnen, har vi jo masser af millioner liggende der. Det er ikke fordi, der ikke er folk i landet, der har penge. Så når vi laver vores reformer, så går kunsten jo ud på at sikre, at vi henter pengene der, hvor de kan hentes, og ikke der, hvor det gør samfundet samlet set meget sværere. Og det gør det, hvis vi får flere socialt udsatte børn, hvis vi får flere familier, som ikke kan opretholde deres eget liv, hvis vi får flere, for eksempel som i år, hvor vi har set afgangsklasser, hvoraf kun 3, altså en helt afgangsårgang i Grønland, hvoraf kun 3 er gået videre på erhvervsuddannelser. Det dur altså ikke. Derfor så må vi tage fat, selvom det måske er dyrt i nogle år, tage fat der, hvor vi retter op på den sociale skævhed, der er i landet. For det er kun den måde, vi får rettet op på den længere sigt. Ja. Jeg vil gerne sige, at selvom man står i opposition, så må man også gerne tale sandt, fordi førtidspensionsreformen og alle pensionsreform, den vil give bedre økonomi til den enkelte. Så at sige det andet, det er noget vrøvl. Så vil jeg gerne henvise til men økonomisk råd. Ja, det har jeg. Hvor det gør ondt, fordi nu har vi lige fået grafen op igen, for lige minde os om, hvad det egentlig er for en opgave, vi står overfor. Jeg vil gerne sige to ting. Det er, at det skal gøre ondt på den måde, at når der er jobs, så skal man ikke kunne modtage socialhjælp, når der er anvist arbejde. Det er det problem, vi ligger i. Så I vil skrue bissen på over for de folk, der bliver hjemme, når der er jobs? Yes. Samtidig med, så er der det økonomiske råd, der er stillet op til 7 forskellige reformtiltag, vi kan starte med, som ikke inddrager for eksempel boligejerne, fordi jeg synes, når man hænger boligejerne op på det her, så er det urimeligt, fordi det er kun et lån, det har påtaget sig, og ikke en støtte. Så jeg synes, den måde, man hænger folk op på, man godt. Skal tale selv, selvom man er i opposition. Vi vil løbe tør for tid, så vi skal hurtigt vende os herover. Jens Erik Kirkegaard, hvor kunne du forestille dig et reformtiltag, som gør ondt meget kort? En skattereform skal helst ramme på den rigtige måde, sådan så at det svageste i samfundet får et incitament til at tage sig en uddannelse, eventuelt eller et job, men hvor dem, der måske har mest, også kan skrues på en måde, som man også bidrager lidt. Men allerede i dag har vi jo 2 store områder, der skaber jobs i samfundet. Det er fiskeri, og det er anlægsinvesteringer. Det er ikke nogen reformer, der gør ondt. Randi, har du nogle reformer, hvor man siger, det her det kommer til at gøre ondt i et par år, men så hjælper det bagefter? Jamen, det er jo de reformer, vi kommer til at kigge på de næste par år. Det er skattereformen og så boligreformen. Det er nogle meget, meget store reformer. Godt nok er de 2, vi er i gang med nu, små, men de kommer, og selvfølgelig skal de også, det kommer til at gå ondt. Men vi har også en masse andre potentialer, vi skal kigge på vores erhverv og sådan noget. Turismen for eksempel, den har et kæmpe potentiale heroppe. Hvis vi kigger til vores naboland, de har haft succes med turismen. Det er også noget, vi skal tage ved lære for at skabe vækst heroppe. Godt. Anna Uldum, du får det sidste ord. Vi har hørt lidt forskelligt her. Hvordan ser du reformerne? Det er jo dig, der i sidste ende kommer til at stå og skulle fortælle de ubehagelige sandheder om, hvis det for eksempel ikke rigtig hænger sammen. Det synes jeg ikke, det er.
Der har vi alle sammen et ansvar. Vi skal være voksne. Jeg vil ikke stå og fokusere på, hvad det er, der skal gøre ondt. Jeg vil hellere fokusere på, hvad er det, der giver vækst i samfundet. Fordi vores slagkage er ved at være for lille. Og vi bliver ved med at skære den i mindre og mindre bidder. Jeg vil hellere i samarbejde med de politiske partier prøve at gøre lagkagen større, sådan så vi får noget ordentligt velvære i fremtiden, også for vores børns skyld. Og det blev de sidste ord i den her omgang. Tak fordi I kom. Vi er færdige med Rolapa i den her omgang, men vi er tilbage igen den 29. oktober, og finanslovsforhandlingerne de starter i Inatsisartut allerede på onsdag for åben skærm, og så foregår der, som vi hørte, allerede en hel masse bag de lukkede døre. Tak fordi I kiggede med.